faktor om uddannelsen. Og uddannelsen tager ja, 2 år, og man kan læse den her i Lyngby. Og den næste studiestart er allerede her til sommer 2021. Og helt overordnet så er uddannelsen opbygget i nogle sådan lidt skal man sige, klodser, nogle forløb i form af første og andet semester, det vil sige 2 halvår, som kører i forlængelse af hinanden, hvor der er et grundforløb. Og herefter så bliver uddannelsen så splittet op i 2 forskellige linjefag, som formentlig bliver til 3 forskellige linjefag, hvor man får lov til at specialisere sig inden for forskellige områder. Så er der 4. semester, hvor man skal have 3 måneder i praktik, og så skal man skrive en hovedopgave. Og under hele forløbet er det muligt at både tage sin praktik eller et helt semester i udlandet. Og der har været mange udvekslinger tidligere til både USA, Holland, Spanien, Portugal og nogle enkelte eksotiske steder i Sydøstasien også. Og mange har taget deres praktikophold i udlandet, især hvis man har kontakter eller andre muligheder for at rejse udlands, så er det også muligt at tage hele sin praktik i udlandet. Uddannelsen er opdelt i nogle store læringsområder. Det ene er design og programmering af digitale brugergrænseflader, det andet er design og programmering af digitalt indhold. Det er sådan nogle lidt store termer, som jeg kommer til at bryde ned lidt senere her, så vi kan se på noget af indholdet af, hvad uddannelsen egentlig indeholder. 3. semester, linjefagene, består lige nu af 2 forskellige, en der hedder front-end developer, en der hedder content producer. Og front-end developer er det, vi kalder den lidt mere kodeorienterede uddannelse, hvor der er et fokus på sådan noget som JavaScript, noget mere omkring PHP, og hvordan serverer fungerer i det hele taget, hvordan man connecter websitet til en database og til en server i baggrunden. Og så er der selvfølgelig også sådan noget som user experience design og brugergrænseflader involveret. Og content produceren er en lille smule mere omkring alt det indhold, som for eksempel websites eller apps indeholder, det vil sige video, lyd, animation, alt det, der egentlig skal få et site til at blive levende. Og derudover også et fokus på content management systemer, som i høj grad er sådan noget som WordPress, som er det mest populære CMS for tiden inden for website-styring. Og så også noget mere igen omkring user experience design og især markedsføring. Hvordan markedsfører man et produkt, et site, en virksomhed online ved hjælp af de kommunikative medier, man har, både på sociale medier, men også via search engine optimization. Så er der også på 3. semester et valgfrit forløb, som kan bestå af en serie forskellige valgfag, og der er normalt en mellem 6 og 9 forskellige valgfag tilgængelige, som varierer fra alt fra markedsføring hen over 3D-modellering og andre forskellige ting, så man kan specialisere sig inden for et specifikt felt, hvis man vil det. Så er der selvfølgelig et praktikforløb, som er på 3 måneder, og til allersidst et afsluttende eksamensprojekt, hvor man skriver en hovedopgave. Så hvis vi bryder semestrene lidt længere ned og ser på, hvad de egentlig består af i sådan enkelte moduler, så er hvert eneste semester brudt op i 5 store opgaver, som I ser her, og så en eksamensopgave til sidst. Og det første semester, der er der en intro, hvor vi får set lidt på Photoshop og noget prototyping i Adobe XD, det vil sige et program, hvor man kan lave meget tidlige prototyper til, hvordan man laver apps og websites. Så bliver der et flow, en opgaveserie, som kommer til at fokuserer meget stærkt på HTML-kodning, CSS og hvordan man bruger GitHub til at versionsstyre og lære sine data og online. Så har vi et fag, eller flow, der omhandler idé- og designproces, projektstyring, også noget omkring brugertests. Og det
fjerde flow kommer til at omhandle visuel identitet, videobehandling, videoredigering, videooptagelse og Illustrator, som er et program til at illustrere vektorbaseret grafik med. Så har vi eksamensprojektet med vejledning. Og eksamensprojektet her, der er der mulighed for, at man arbejder, mulighed, der er krav for, at man arbejder selvstændigt, at man arbejder med sin egen opgave. Så der er ikke undervisning i den periode, så man sidder intensivt med sin opgave og har vejledning online og i klasseværelset. På andet semester, så bliver der et stærkt fokus på content management systemet WordPress, hvordan man installerer det, hvordan man kører det lokalt på sin maskine, får det uploadet, får det til at fungere online. Andet flow kommer til at omhandle design thinking, som er en proces til at udvikle både projekter, produkter, services, idéer, til at passe ind i en større virksomhed, og hvordan man udvikler idéer i det hele taget. Så er der et flow omkring infografik, hvordan man behandler data og får det præsenteret visuelt grafisk, og får det til at fungere på forskellige online medier, både i form af app og også på website selvfølgelig. Så er der i flow 4 et stærkt fokus på JavaScript, hvordan man koder JavaScript, hvordan man bruger det til at kommunikere med serveren i den anden ende af systemet, og hvordan man laver kodning, som kan lave forskellige systemer, som quizzes og spørgeskemaer og alt muligt andet. Så har vi i fjerde, skal vi se, nej, det var femte flow, animation, InDesign og Premiere Pro, som alle er videobaserede discipliner, altså hvordan man animerer i blandt andet sådan som Premiere Pro, men også hvis det bliver nødvendigt i andre af Adobe-pakkerne. InDesign er et program til at styre sådan noget som redigering af PDF-filer, projektfiler, hvor noget skal have et layout til enten print eller til at kunne læses digitalt. Og så er der en anden semesters eksamen, som man også selvfølgelig får en opgave i. På tredje semester, det er så her, hvor vi splitter i to forskellige linjer, front-end developer og en content developer, og så bliver der formentlig også en, der kommer til at hedde UX developer, altså user experience developer. Her bliver linjerne så splittet ud i to forskellige nye klasser. Her får man så også mulighed for at komme ind på et valgfag, som er de her, hvor man får lov til at vælge mellem, sidste gang var det vist 8 forskellige valgfag, og der kan være sådan noget som grafisk design, og hvordan man laver webudvikling i praksis, men der kan også være sådan noget som 3D-modellering, der har været computerspilsdesign en enkelt overgang, og nogle mere markedsføringsrelaterede fag, som går på tværs af alle linjerne på skolen. Så man kommer ikke bare til at studere sammen med dem, man er vant til at studere sammen med på multimedia design, men også fra andre linjer, som har samme interesser. Så har vi så en valgfagseksamen. Den er specifikt pillet ud her som et element for sig selv, fordi det valgfag, man går op i, det skal man rent faktisk til en separat eksamen i, som kommer til at stå på ens kursusbevis, når man er færdig. Så den har ligesom sin egen lille klods. Og derefter så skal man så op i sin linjefaseeksamen, hvor man så er oppe i emnerne omkring enten front-end developer eller content developer, og forhåbentlig en dag også UX developer. Så kommer vi over på fjerde semester. Og fjerde semester er der, hvor vi som undervisere lidt slipper taget med jer, de studerende. Der er en 12-ugers praktik, sådan cirkus 3 måneder, hvor I kommer ud i en virksomhed og skal arbejde professionelt. Og det er en virksomhed, I selv vælger. I er selv ude at søge praktikvirksomheder i løbet af tredje semester og får godkendt den på tredje semester. Og så er I parat til at starte den i begyndelsen af januar.
Og praktikeksamen afsluttes, eller praktikken afsluttes med en eksamen, praktikeksamen, som hvor vi ser på, hvordan I har arbejdet i praktikken, hvordan det er gået, og hvordan jeres rapport ser ud for enden af det. Så skal I skrive en afsluttende eksamensopgave, en hovedopgave, og det er sådan set et valgfrit emne. Og her er der mange, som vælger at skrive for praktikvirksomheden, de lige har været i, altså fortsætter en opgave hos dem, og følger en hel opgave til dørs, enten i form af prototype eller fungerende produkter, som skal bruges af virksomheder. Og en gang imellem er der også nogen, som vælger at skrive for sig selv, altså starte egen virksomhed, og så vælger at skrive omkring, hvordan man starter sin egen webudvikling eller appudviklingsvirksomhed eller freelancervirksomhed, og gør det til en hovedopgave. Og det er helt absolut muligt at gøre det, og mange gør det også i samarbejde med vores inkubator, som er sådan en virksomhedsudviklingsenhed, der ligger på Copenhagen Business i Lyngby, hvor når man er færdig med at studere, så kan man prøve at opstarte egen virksomhed. Og det er der altså også mange, som vælger at skrive i samarbejde med en opstartende virksomhed, eller simpelthen starte virksomhed selv. Den pædagogiske tilgang for os som undervisere, vi sørger for, at det, du kommer til at arbejde med på multimediedesigneren, er konkrete problemstillinger. Det er, hvordan man bruger den her teori omkring, hvordan både teknologien fungerer, men også hvordan brugerne agerer og reagerer. Vi kommer til at arbejde meget i Teams, vi kommer til at arbejde meget med cases, så der vil være mange tilfælde af, at man skal arbejde i grupper, arbejde sammen med forskellige funktioner og med forskellige krav. Og det hele går selvfølgelig ud på at hægte det til den virkelige verden, til forretningsverdenen, hvor man skal ud og arbejde i den sidste ende. Underviseren er mere facilitator end, skal vi sige, den klassiske underviser, hvor man er vant til, især fra gymnasie, at læreren har de absolute svar. Det har man ikke her, det er ikke det, der er ideen. Vi faciliterer de overordnede koncepter, den overordnede teori, teknologien, og så tilbyder vi guidance og feedback i forhold til det, der bliver produceret, det I kommer til at lave som studerende. Og det er lidt et skifte med, hvordan man måske har været vant til, at undervisningen foregår, men her er det meget mere væsentligt, at det bliver en proces, som den studerende I kommer til at gennemgå, og kommer til at lære processen ved at afprøve, ved at teste og sætte al teorien ud i praksis og rent faktisk få et udbytte af den i den sidste ende. Så der er ikke så forfærdeligt mange absolute facit. Der er meget mere test, afprøv det, du har lært, få det til at fungere. Så hvis man vil have en god start fra studiet, så er det selvfølgelig altid en god idé at dukke op forberedt, at læse op på det materiale, der ligger online til rådighed, og at man rent faktisk ved, hvad der skal foregå i undervisningen, før man dukker op. Og det er selvfølgelig også vigtigt at deltage aktivt i diskussioner i projektarbejdet, at man ikke gemmer sig eller tror, at andre løser problemerne for en, for det gør de ikke. Så hvis man ikke kan arbejde sammen med andre på det her studie, så får man et problem. Og det er selvfølgelig altid muligt at søge andre informationskilder. Vi kommer med en serie som undervisere, som I kan kigge på, I kan få inspiration af, men det er altid tilladt at gå ud og søge andre kilder, bruge andre systemer, gøre ting anderledes. Vi kommer kun med et grundlag for, at det kan gøres ordentligt. Så der er masser af muligheder for at gøre studiet til sit eget, og gøre det på sin egen måde. Så er der altid noget som bøger og litteratur, og der er vi i den meget heldige situation,
at vi kun har en enkelt bog på curriculum. Det er ret simpelt. Og derudover så er næsten alt andet materiale, det er i form af PDF, PowerPoints og weblinks. Det vil sige, det er den nyeste information. Bøger har det jo med at blive forældet meget hurtigt. Så vi holder os mere til digitalt indhold, som er noget oftere opdateret, og som er noget nemmere at tilgå. Noget materiale er selvfølgelig på engelsk, fordi meget online materiale er på engelsk, men al undervisningen foregår på dansk. Der er dog det enkelte, den enkelte undtagelse i form af valgfaget på tredje semester, som kan foregå på engelsk, hvis der er internationale studerende, som vælger at komme med på faget, så skal det afvikles på engelsk, men alle undervisere taler dansk. Og så er der også adgang til LinkedIn Learning, som er den tidligere Lynda.com, hvor der ligger en enorm mængde ressourcer i form af læring til blandt andet Adobe-pakken, men også til alt muligt andet i form af WordPress, SEO. Alle former for læring er nærmest repræsenteret på LinkedIn Learning. Og der er en fuld tilgang til det gennem Copenhagen Business, så der er ikke noget med, at man skal melde sig på eller andet. Man melder sig bare på med en SSO-link, og så kan man tilgå alt materialet online. Og som sagt igen, også Adobe-pakken plejer at være suppliet af Copenhagen Business, så den behøver man ikke have investeret i forvejen. Den kommer med studiet undervejs. Og hvad kan man så bruge uddannelsen til? Det er umiddelbart nok en af de bredeste uddannelser, når man kigger på professioner i, hvad man kan komme til at arbejde med, når man er færdig. De mest almindelige eksempler på jobs er sådan noget som webdesigner, webmaster, webmedarbejder, applikationsdesigner og CMS-udvikler, altså content management systemudvikler i form af sådan noget som WordPress eller Joomla eller andre store systemer, som er de mest almindelige beskrivelser. Derudover så er der et væld af studerende, som får job inden for videoredigering, billedredigering, grafikere, projektstyring, projektledelse, alt muligt andet. Så umiddelbart så er multimediedesigneren den med de bredeste jobtitler, når man ser på, hvor de studerende ender henne, når man kommer ud med en multimediedesigner. Og det er simpelthen, fordi der er et meget bredt behov for studerende med en bred vifte af kompetencer, og det får man netop på multimediedesigneren. Og skal man ikke ud og arbejde direkte, jamen så er der mulighed for at tage en top-up bachelor på CPH Business og andre erhvervsakademier, hvor man på halvanden år kan bygge en bachelor ovenpå. Og her er den mest populære af dem, det er den, der hedder Web Development, som er en specialisering, hvor man kommer til at kigge meget på netop udvikling til internettet, men også på apps og andre funktioner online. Så det er en uddannelse med temmelig mange muligheder, og med en god mulighed for overbygning i den sidste ende.